Hej. Er I kommet? Nå, for søren. Jamen, velkommen til. Jeg skal fortælle jer lidt om, mit IT-projekt i forbindelse med Workshop 4, og de overvejelser, jeg har gjort mig i forbindelse med det her projekt. Det skal lige siges med det samme. Jeg bruger selv her Screencast-O-Matic, som er et program, som optager det, der er på min skærm. Og jeg bruger herude til jeres højre side. Det er en svær koordineringsøvelse, kan jeg jo sige, med et webcam. Men for jeg skal pege modsat. Godt. Jeg bruger et program, der hedder Prezi.com, som er et webprogram, som kan lave PowerPoints på en lidt mere cool måde end Microsofts PowerPoint-program. Jeg kaster mig ud i det nu. I får lige en kort intro her til mit projekt. Læreren, det er mig. Og klassen, det er 1. C Frederiksværk Gymnasium. Sød og dejlig klasse, og det skulle være til at arbejde med. Godt. Selve IT-projektet, det gik ud på, at jeg delte klassen op i nogle grupper, som skulle lave nogle videofremlæggelser. Og de skulle også bruge det her program, som jeg sidder og bruger nu, Screencast-O-Matic. Og det var ligesom krav til formen. Så var der nogle klare krav til indhold. De skulle blandt andet kigge på nogle af partiernes mærkesager og genfinde nogle ideologiske standpunkter i deres principprogram. Og så skulle de sådan set til sidst kaste ud i med det her med at uploade det til YouTube. Det tænker jeg, det kunne du lige så godt få med. Lad os bruge YouTube også. Sådan. IT gang 2. Check. Så var det, jeg overvejede, at sådan et projekt her, det måtte jo bestå i et læringsrum, der hedder studierum. Jeg skulle bare rende og være konsulent. Og så skulle de her kære grupper sidde ude i studierum og arbejde med stoffet selv. Og på den måde var det sådan meget elev-stof-relationen, der var i centrum. Men det viste sig jo så, at jeg hurtigt fik lidt en anden rolle, synes jeg. Jeg skulle mere sådan set være indpisker, holde styr på dem, sørge for, at jeg fik lavet noget, fordele opgaverne. Jeg sørgede for, at alle ligesom havde noget at rive i, og at grupperne sådan set fungerede. Så på den måde så blev jeg lige så meget en sådan mental coach, skråstreg IT-konsulent, skråstreg indpisker, skråstreg træner. Der var pludselig mange ting i det, synes jeg. Men altså, læringsrummet blev måske sådan en blanding af træningsrummet, hvor jeg kunne holde øje med dem og hjælpe dem med nogle øvelser, og så samtidig også en konsulentrolle. Det var lidt forskelligt fra gruppe til gruppe, vil jeg sige. Men meget interessant. Så var det jo bare piachisk. Piachisk. Bang, bang, bang. Jeps, piachisk. Dermed mener jeg, at eleverne selv ligesom arbejdede med stoffet på en aktiv måde, var utrolig, kan man sige, engageret i kraft af, at de synes, det var sjovt. Og det er jo altid fedt med de her IT-værktøjer. De synes, det var rigtig sjovt, at man laver en film. Og ligesom, fedt, må vi være på tid og sådan noget, ikke? Og det måtte de jo gerne. Og det gjorde ligesom, det var meget en læringsorienteret position, synes jeg, i det. Og jamen altså, de arbejdede måske ikke på det vildeste taksonomiske niveau her, vel. Det er en første G, og det var en meget langt hen ad vejen redegørende og til dels undersøgende, analyserende niveau. Og det var jo rigtig fint. De skulle genkende de her ideologier, og jeg synes egentlig, at de lagde liv og sjæl i det. Og jeg tror bestemt, at det her valg af IT, ja, generelt det her med at bruge IT, men også selve det her, hvor de skulle lave en film, jeg synes, det tændte dem virkelig meget. Og jeg havde så også sagt, at alle skulle sige noget, i håb om, at dem, der måske ikke siger så meget i klassen, vil bedre kunne sige noget i sådan en sammenhæng her. Så det vil også give mig en bedre indsigt, vil jeg sige. Så kan man sige, at her blev der arbejdet rimelig deduktivt. Nu skal vi jo bruge begreberne, ikke? Deduktivt. Deduktivt, og det var selvfølgelig fordi, at eleverne havde været igennem ideologierne. Og vi havde snakket om et partier, der hørte til hvad, og nu skulle de ligesom ud i verden og undersøge det. Så en ekstremt deduktiv tilgang med, og meget lærerstyret i kraft af styret alt indhold, kan man sige. Men de skulle så vise, at de var meget kreative på selve det her med at bruge sådan et medie som, Screencast-O-Matic selvfølgelig, ikke? Og det venter jeg lidt stadigvæk med at se, for jeg har lige fået en masse af de her film ind, og det er klart, nu må vi se, hvad der sker. Nu kan jeg se, at jeg er gået i stå over på min Skype. Det var ikke godt. Det er typisk, når man lige sidder her. Nu kan I se her, hvordan det virker. Nu laver jeg lidt dimsedut her. Dimsedut. Hey. Nå, skid med det.
Det jeg gerne vil sige til sidst, det er bare, at jeg kan lige få det her billede at kigge på. Det er jo trods alt bare fantastisk. Ej. Det er jo bare et fedt program. Altså Prezi.com, brug det. Jeg synes, det her det var en spændende opgave, og jeg glæder mig til at evaluere det sammen med eleverne, lave en formativ evaluering, fordi jeg tænker, at det er et program, jeg sagtens kan bruge igen og igen og igen. Til netop at lave noget, kan man sige, jo bedre de bliver til at bruge det, jo mere kan de også bruge det kreativt og ligesom inddrage alle de muligheder, der er ved sådan et screencast-program her. Så det håber jeg, at vi kommer til at få glæde af fremover. Ja, jeg vil ikke sige så meget andet, end det jeg har sagt. I må have det godt. Held og lykke derude med IT. Jeg synes det er svært, men hold kæft, det er også fedt, når man ligesom kan mærke, at der er noget summer i klassen. Så vi ses derude.